Hvem har bagt brødet? Det var vi. Og I er dygtige. Hvem har hjulpet? Det var far. Det var far, der hjalp, ikke? Far var med til at bage sit første rugbrød nogensinde. Sit første brød nogensinde, tror jeg. I hvert fald siden jeg gik i skole. Hvad er det andet brød egentlig? Jamen, vi har kun lavet et brød, skal. Hey. Hvad er der i det? Der er... Det er et rugbrød. Ja, hvad var det, vi, hvad var det, vi kom i? Kan du huske det? Ja. Hvad kom vi i? Ja. Vi kom... Sukker! Nej, vi kom ikke sukker i. Men kan du ikke huske, Magnus, du tog sådan en, en lille kop? Men jeg kom sukker i. Ja, det var i pandekærne, skat. Vi hældte vand i. Kan du huske det? Og så hældte vi... Hvad gjorde vi så? Sukker! Nej, ikke sukker i, skat. Mel! Ja, mel! Nå, det er fordi, det var salt, vi puttede i, der på teskeen. Og så, hvem var det, der rørte rundt i det? Det var mig. Ja, det gjorde begge to, og far gjorde også. Og så far æltede det, ikke? Mm. Skal vi have vores rugbrød her? Hvem? Ja, den kan du godt tage selv. Pas på ikke at røre skålen, ikke skat? Skal vi snart spise det?